Så kan vi byde velkommen til vores to gæster. Ja. Kuya og Asta. Og i det her lille scenarie, der Asta, der har vi jo trukket strå, og Asta trak det korteste. Så det er dig, der er Iran. Det er jeg ked af. Sådan må det være. Så du får det her flag. Står lige der, Iran, ikke? Godt. Og Ture og jeg, vi trak de lange. Ja. Så vi er de seje. Vi er USA. Du er lidt møgeunge i klassen, ja. Og vi er lidt de fede, de populære, ja, kan man og vi er USA og Europa, ikke? Man kan sige Angela Merkel, Obama. Selvfølgelig skal det være Obama. Iran er jo nogle banditter, som du siger, og det er jo i gang med at udvikle sådan et atomprogram. Så måske, måske det har vi i hvert fald en mistanke om, at de er ved at lave våben. Så du får lige den her vandpistol. Du må, det er meget vigtigt, at når jeg giver dig den her, at du forstår, at du må simpelthen ikke skyde med den. Er det okay? Forstår du det, Asta? Mm. Godt. Fordi at vi herover, vi har nemlig også en vandpistol. Den er en lille smule større. Og den er bare lidt større. Og det er sådan, Asta, at hvis du skyder på os med din vandpistol, så skyder vi med vores vandpistol. Så er det ikke kun dig, der bliver våd. Så bliver din mor og far våd. Og alle over i klassen bliver våde. I lang tid. Dine børn bliver våde, og dine børnebørn vil også være våde, når den tid kommer. Planter, så, I vil prøve at plante bagefter, vil komme ud af jorden våde. Ja, så overvej det lige med den der vand. Og mens du lige tænker over det, og i øvrigt, så smag lige, eller bare lige, du kan lige have sådan en her også. Lige, det er lidt af, vi har meget af det. Ja. Men der er sådan en chokofant, du lige kan se. Puya Paksat, mellemøstredaktør på magasinet Ræson. Er der noget i det her lille rollespil, som man vil kunne trække over i den virkelige forhold mellem Iran og så USA og Vesten? Ja, hvis man kigger på, hvad den officielle hensigt med sanktionspolitikken er, så handler det jo om at få den iranske regering til at ændre adfærd. Så på det punkt, der minder det meget om det. Men der, hvor det er en lille smule anderledes, det er dels, at den pågældende pistol er væsentligt mindre, faktisk ikke eksisterende, hvis vi snakker om et atomvåben. Og det slik, som I har tilbudt, det er dårligt at ane i konflikten okay, med Iran. Okay, så tager vi det bare tilbage. Ja. Det er ikke noget problem. Okay, Asta, nu har vi så også et tilbud til dig, ja. Fordi nu mistede du også lige dit slik. Men hvis du nu vil gøre meget mere, som vi gør, altså stop med at være sådan en, der kravler i træer og glemmer at rydde op efter dig. Men sådan lidt mere, som os. Hele tiden må jeg ikke se tegnefilm, jeg gider ikke spise min aftensmad, jeg kan ikke lide spaghetti. Det skal der ikke være noget af. Men der skal ryddes op i alt det. Men hvis du går i seng til tiden og gør, som vi siger, og i virkeligheden bare aldrig laver besvær, så er der skumbananer. Kan du, og måske også lidt fuldbar, så kan du få noget af alt det her. Ikke så meget. Nej, lidt meget af det. Det hvad vil du sige til det? Sige til det? Nej. Nej? Mm. Nå. Det forstår jeg ikke. Hvorfor siger du nej, Iran? Fordi min far allerede giver mig meget slik. Irans far, ham har vi ikke lige styr på. Nej, Puya. Altså, nu prøver vi jo at gøre lidt det, som opgaven også gik ud på. Det her med, om man kan opdrage gennem den her sanktionspolitik. Ja. Kan man det, Lisa? Altså, man kan faktisk sige, at det næsten har den modsatte effekt. Og når Iran her beslutter sig for at sige, at hun får også af sin far, jamen, så kan vi jo se, at sanktionerne har haft den effekt på Iran, at de så at sige har fået en ny far, fordi deres eksportøkonomi er nu orienteret imod øst og langt mindre grad vest. Så de får stadigvæk, hvad de har brug for, blot et andet sted fra. Og hvis vi så ser sådan generelt på det her idé om at prøve at opdrage via sanktioner, det er jo ikke kun mere, end man har prøvet det før. Er der tegn på, at det virker? Ja, altså, hvis man kigger på de eksempler, hvor man har benyttet sig af sanktioner, så har det altid haft en modsatte konsekvens, nemlig at det har gjort, at den pågældende regering, som har været under sanktioner, har skærpet sin repression af egen befolkning. Det har de været nødsaget til, fordi de har været nødsaget til at tage noget af økonomien for dem, der har mest brug for det, til selvbevaring af selve regimet. Og det er også det, vi ser i Iran for øjeblikket. En anden ting er, at regeringer bliver som oftest ikke mere tilbøjelige til at indgå i en aftale, medmindre de kan vise indad til deres egen befolkning og for deres egen kolleger, at de her har scoret en gevinst. Så at løbe med halen mellem benene, det er sjældent, man ser det. Der er et eksempel, og det er jo Sydafrika, men den kvalitative forskel er der, at boykotkampagnen i Sydafrika har rødder i Sydafrika. Og det var jo faktisk sydafrikanske aktører, der spydførte den. Det er slet ikke tilfældet, at man i Iran råber efter vestlige sanktioner. Nå. Så kan vi ikke rigtig bruge slikket til noget, eller hvad? Det er lidt det, at den står. Eller medmindre vi sådan... Vi kan i hvert fald ikke kræve så meget for det, måske. Nej. Som vi gør.
Jeg kan sige en ting, og det er, at Europa... Hvordan skal vi spille med det her? Hvad kan vi gøre? Vi kan godt gøre noget. Altså, i Europa, der havde man den politik, i gamle dage i hvert fald, at man kørte kæp og gulerod. Og det havde den virkning, at så havde Iran en mulighed for at vise indad til, at de rent faktisk skulle score gevinster på økonomien og samhandelsaftaler og lignende. Det kan de ikke i dag, fordi at der hersker på grund af sanktionerne en total blokade imod handel med Iran. Og der er heller ikke nogen udsigt til, at det bliver rullet tilbage i tilfælde af, at Iran måtte afskaffe sit atomprogram, hvilket er meget problematisk, og det skyldes jo, at de her sanktioner nu, i modsætning til gamle dage, er skrevet ind i nationale love. Så det er jo faktisk også en del af dansk lov i øvrigt, at vi har sanktioner imod Iran, og at tilbagerulle dem alle sammen på samme tid, det bliver meget komplekst. Og det, hvis Iran ikke kan se den udgang, hvis de ikke kan se sådan noget der slik liggende foran den, så har de intet incitament til at lægge sig ned. Tak for det, Puja. Og tak, Asta. Asta, nu må du godt blive dig selv igen. Ja. Hvis bare Iran opførte sig lige så ordentligt som Asta. Det er rigtigt. Så havde det været nemmere at holde styr på den børnehave, som verden lige at tage den valgpistol, inden hun bliver uregeret. Ja, jeg tager den lige tilbage. Altså, det synes jeg var rigtig interessant, det her rollespil. Jeg var glad for, at I ikke skød på hinanden med vand, også fordi så var bordet blevet vådt, og det har jo lugtet af feta før, når jeg har været her. Jeg synes, det var, der bliver sigtet på mig lige nu med vand. Jeg tror faktisk, det eneste sted, vandkanoner, det har virket, det var Tahrirpladsen i Kairo, ikke? Jo. Ja, det var, så der er vi der, ikke? Ja.